Hejsa, og velkommen til. Mit navn det er Danisk M605, og velkommen til endnu en ark. I dag, vi har fået lavet sadlet på The Base her. Vi har fået lavet den. Den er der, og det er lækkert. Vi skal ud og flyve, det skal vi altså, og det bliver pisse lækkert. Vi skal ud og se på hele området herude. Jeg har glædet mig som en lille, for at sige det rent. Men det her, det er The Virgin Flight. Jeg har ikke været op og flyve, fordi jeg tænkte, jeg måske egentlig gerne have jer med, så jeg ligesom fik en førstehånds oplevelse af det her dejlige, dejlige område her. Men vi tager ud og kigger her, skal vi se. Burde da lige komme op i luften her, så vi lige kan se, hvad der er af dejlige ting og sager her. Den er sat med lækker der. Hold da op, mand. Hvor er det bare dejligt at kunne døbe rundt her, uden at man skal rende og kigge efter dinoer. Det er fandme lækkert, mand. Men vi tager herud i den her retning her. Der vil jeg nemlig gerne ud og kigge, fordi der har der været en masse dejlige dinoer ude, nemlig, som jeg gerne vil have fat i. Og nu tænker jeg, nu flyver vi sgu lige ud og kigger. Det er et very, very wonderful place, vi har fundet her. Så ligger der lige et dejligt lille bjerg midt i det hele. Det er sgu da også meget nice. Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Nå, hvor er dum, mand! Kæft, hvor er dum! Wow! Oh, nej! Are you kidding? Nej! Nej, min fugl! Fugl! Fugl? Oh my god! Og alle mine items også, mand. Nej, hvor er jeg dum, mand. Rip mig, mand. Hvad skal der ske? Hvorfor trykkede jeg på den knap? Det var da noget... Nej. Ej, hvad skal der ske, mand? Nej. Det her, det holder bare ikke. Men det kan simpelthen ikke passe, at jeg skal bruge så lang tid på at skaffe en fugl. Første Virgin Flight, vi kommer på. Bum. Så sker det. Nej. Det her, det er virkelig skrald, det her. Det er virkelig skrald. Hold nu op, mand. Hvor var det, jeg landte henne? Det var her et eller andet sted, ikke? Kan vi håbe på, at den der fugl, den er bare the good guy, og så bare venter på mig? Crap. Okay, hvor var det, jeg landede henne? Var det herovre? Det var et eller andet sted her. Jeg ramte nogle sten. Det var i hvert fald det, der skete. Ja, jeg skal lige passe på her. Tag så de her. Så er der skorpion. Det er super lækkert. Okay, den har nakket den der. Den er rimelig hardcore. Er det mine ting, der ligger der? Please, lad det være mine ting. Lad det være mine ting. Access. Take all from inventory. Ja, okay. Super. Så har vi vores ting igen. Det er mega vigtigt. Men vi mangler en fugl. Er den bare fløjet af helvede til, eller hvad sker der? Det er da rimelig 19, hvis den bare er stukket af. Kan vi kalde på den? Er du her? Hallo, fugl. Hvor er du? Fugl. Fugl. Ej, hvor er det nederen, mand. Det magter jeg jo ikke. Jeg magter jo ikke det her, mand. Hold nu op, mand. Hvorfor skal jeg være så mega noob? Jeg skulle da også irritere, når den bare flyver videre. At den ikke bare lander. Det kunne være lækkert. Så jeg er der bare minder om, at der kunne sidde en fugl et eller andet sted her. Er det den der deroppe? Dude! Kan vi ikke kalde den tørste, mand? Kan vi ikke kalde den? Hvordan er man gør det? Bro, kom her. Bro, I found it! Det er ikke dig, for helvede. Kan vi få den ned? Det var hvis vi kunne få den ned. Bro! Bro! Come down! I found you!
Kom nu her, hvor er jeg? Hallo? Hallo, kom nu ned, mand. Kom nu her, din lortefugl. Reager, gør et eller andet, mand. Do something. Get down here. Oh my god. Oh my god. Ja, gå nu væk. Oh shit, den havde blodbid ting. Det ved vi jo godt. Ah, det er fordi, der er sådan en der. Oh my god, det her, det er stress. Nu er det stress. Nu er det virkelig stress, det her. Jeg har fundet fuglen. Men. Nu er der så også en raptor, der render rundt her. Det magter jeg jo heller ikke rigtigt. Åh, kan vi ikke komme op på den der sten, og så måske komme lidt tættere på den? Det kunne være lidt lækkert, det går der. Det kan vi ikke. Åh, crap. Crap. Kan vi komme her? Ja. Så lige sikre os, der ikke er noget i området her, der kan slå os ihjel. Det vil være pisse nederen. Der er sådan en der, det er fantastisk. Bro, come on. Ej, kom nu. Jeg ser, der er ikke nogen, der reagerer på min... Ja, jeg står og fløjter her. Kom nu her, mate. Get down. Åh, den hænger der bare stadigvæk og spiller bred, mand. Kan du ikke bare komme herned, mand? Kom nu. Get down here. Okay, hvad der er, så vil jeg fandme have min sadel tilbage, du. Hvis du skal blive deroppe og lege dumt fugl, mand, så må du ydermame med at give mig min sadel tilbage. I want it back. Bro. Kom nu her. De der fugle der. Sagt det før, siger det igen. De giver mig max stress, mand. Det er der. Mega belastende. Okay, jeg vil have min sadel tilbage. Nu vil jeg eddermame have det. Så meget liv har du altså heller ikke. Så højt level var du ikke, bro. Så tak. Giv mig min sadel. I want my saddle back. Tak for det. Du må lade høre efter og komme ned, når jeg beder dig om det, mate, altså. Nu bliver du bare til aftensmad i stedet for. Det er bare ikke det, jeg gør. Det er vel. Åh, mand. Nå, men så går jagten på en ny fugl. Det var jo fantastisk kort fornøjelse for den. Ripteranodon. Oh shit, så er der bare big ass bass derovre, mand. Damn. Oh my god, vi skal væk fra den her strand nu. Nu magter jeg ikke mere. Jeg magter ikke mere. Den der fugl der, den... Oh god damn it. Nå, så må vi jo tilbage til lejren og se, hvad der gemmer sig af herlige ting, vi kan lave derovre. Så må vi bygge noget væk. Det var meningen, at det skulle være et flyveafsnit på vores dejlige øjle, men The Virgin Flight, den døde, og så Saki. Ja. Skal lige ind og sige rib og ha, og smøre salt i såret der, det kan jeg da godt se. Sådan skal det der være. Møgfugl. Det må man skrive. Det er pisse irriterende. Oh my god, man. Peter, oh shit. Hvad fanden fik jeg trykket på der? Det var ikke så fedt. Peter. Nå. Der er sgu ikke så meget at gøre her. Vi må se, vi skal bygge videre på vores hus, så det bliver awesome. Det er jo fedt, at vi skal i gang med et lille construction afsnit i stedet for. Det er jo super dejligt. Men vi fik sadlen, det er altid noget. Så skal vi ikke ud og lave ting og sager for at finde materialer til den. Jeg tænker lige, vi lægger lige sadlen her ind. Hvor var det, jeg gjorde af den her? Petramdol sadl. Bum. Lægger vi lige der ind, så er den i hvert fald på plads. Så skal jeg lige se her. Vi skal jo have lavet noget... vi skal have lavet nogle stone walls. Måske bare, hvis jeg skal have walls her. Så er der en der wall. Stone wall her. Hvad har vi? Stone wall. Vi skal bruge noget træ, wood og thatch. Okay. Så vi skal bruge noget træ, wood og thatch. Vi har matha og det her thatch her, og så var det
sten, der har vi eddermame også meget af. Vi tager lige alt, hvad der er her. Wood, det ved jeg. Oh, vi har lidt wood. Vi har en anelse af det her wood her. Så det er fint nok her. Så vi tager lige her. Og så skal vi se. Jeg tænker, at jeg kunne godt tænke mig lige at få lavet nogle doorframes her. Hvor mange kan vi lave dem? Vi kan lave 8, men vi skal kun bruge 2 til at starte med. Og så skal vi se Stonewall. Hvor har vi det hernede? Har vi ikke mere af det, eller hvad? Kan vi virkelig ikke lave mere af det? Så nu siger Wall. Jo, den er der. Der har vi 4 stykker. Super. Dem kan vi godt lave. Så vi laver lige dem her, fordi så kan vi begynde så småt ind i huset og sætte noget væg op herinde. Skal vi se her. Oh yes, hvor har vi dem her? Dem har vi der. Putter vi den ind der, og slangebøssen ind der. Sådan der, fordi så kan vi nemlig gå i gang med huset herovre. Og så kan vi starte op med at lave de her små rum, jeg snakkede om i sidste afsnit nemlig. Fordi jeg kunne godt tænke mig, at der blev sådan lidt hallway herude i korridoren her, hvis man kan sige det sådan, i the hall, eller hvor man kommer ind. Så det vi starter med, det er, at vi lige starter op med at sætte en dør. Hvor kan vi sætte den? Det der, det bliver sgu for tæt. Så vi sætter den der. Der vil være et godt sted til en dør. Så vi gør også lige det samme på den anden side nemlig. Og den sætter vi der. Sådan der. Fordi så har vi nemlig outlinet til, at vi har hallen her. Og så kommer der til at være arbejdsrum herinde nemlig. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvor jeg lagde væggene henne. Det gør jeg der. Sådan. Og vi tager lige den næste væg også. Og yes. Og det, jeg tror, det bliver et lækkert, lækkert hus, det her. Det gør det altså. Det bliver virkelig creme de la creme. Virkelig nice hus. Sådan der. Fordi så har vi nemlig vores arbejdsområde herinde. Der kan vi have, tænker at vi skal have noget lager herinde. Hvor vi sætter en masse af de her skabe op. Og så på den anden side, der kommer vi til at sætte en røv fuld af de her smeltedier op. Og det bliver mega nice. Det gør det altså. Men lige nu, der skal vi altså have noget mere sten her. Og jeg kan se, at min økse, den er ved at dø her. Så jeg håber lidt, at vi får noget jern. Vi skal bruge noget jern. Vi skal bruge noget metal. Så det er altså bare om at give gas på det her. Og så bare fuld smadret på det her. Og så skal vi også have lavet noget ansalsagtigt et eller andet, så vi skal også lave nogle trapper i det her dejlige hus. Det skal vi også have gjort. Der er mange, jeg har store planer med det hus derovre der. Det bliver altså lækkert, det gør det. Men det tager som sagt lige lidt tid at samle de forskellige ressourcer her, så det, that's the way we're gonna do it. Så døde den, det er da super let. Ej, og nu er jeg tørst i også alt muligt. Hvad skal der ske? Skal vi lige ned og hapse noget vand her? Sådan der. Skal der ikke dø af tørst, bare fordi vi står og hugger sten? Nej. Sådan der. Vi fik en sten. Wow. Vi skal have lavet en... vi skal have lavet en økse mere. Nu har vi jo flint. Vi har lidt thatcher her, så laver vi eddermame lige en af de her små standardøkser her. Sådan der, stone, yes, craft one. Thank you very much, man. Lad os komme videre i programmet her. Sådan der, så har vi den. Det er lækkert, fordi så kan vi samle lidt mere sten ind nemlig. Oh ja. Hvor er der sten, er der sten, er der sten? Hvor er der sten? Der ligger sgu da en lige foran førehunden her, den tager vi da lige. Oh yes. Masser af dejlige sten. Flint har jeg ikke rigtig noget behov for lige nu. Godt bruge noget metal. Det kunne være lækkert. Siger det bare. Det kunne være awesome at få noget dejligt metal. Men der skal vi nok bruge hakken i stedet for. Men lige nu der er det altså det her sten, vi skal have fat i her. Og så løber vi lige tilbage med det her. Og så løber vi lige tilbage med alt det her dejlige sten her. Sådan der. Uden at blive træt, det kommer, holy shit, mand. Jeg tror, min vægt, den er nærmer sig maksimalt, hvad jeg kan bære her. Så det må vi lige... Vi må lige hen og dumpe det. Der er ikke så meget. Eller kan vi lave nogle flere vægt? Det kunne faktisk være lidt lækkert, hvis vi kunne lave... stone... Eller wall. Wall, tak. Stone wall. Vi kan faktisk lave 3 af dem. Haps, det gør vi da lige. Intet problem der. Intet problem.
så lægger vi lige dem ind der, sådan der. Så sætter vi lige lidt flere af de her dejlige vægge op her. Yes. Oh. Ej, jeg har sat det forkert, mand. Okay, nu går alt bare galt her. Holy damn. Nå, det er Marlish. Vi skal lige vente dem om. Det er så også lidt noget møg, det her. Nu går alt bare galt. Nu er det, vi tager den anden side. Vi laver den første. Vi laver den ene side færdig først. Oh my god, mand. Vi har kun lige til én væg. Det er fantastisk, mand. Super det her. Alt der kan gå galt, går galt. Sådan. What an episode. Nej, lad nu være. Hvorfor vender du om? Det skal du ikke, mate. Du skal ikke vende om. Du skal jo passe, sådan så du sidder sådan ligesom de andre her. Hvorfor? Oh my god. Det går rigtig godt det her. Jeg får det så. Oh, are you kidding me, bro? Are you goddamn kidding me? Hvorfor vil du nu ikke det? Hvordan der? Det spildte vi så bare lige tre væk på. Åh, oh, men det er jo fedt det her, mand. Det er jo virkelig... Nej. Hvad skal der ske? Det der hus der, det bliver altså dyrt i produktion. Det må jeg sgu nok ærlig indrømme. Det gør det altså lidt. Men jeg tænker, at jeg vil prøve at se, om jeg til næste afsnit ikke kan fange en fugl og få sadel på den, og så forhåbentlig få taget en flyvetur med jer derude. Uden at jeg falder ned, og uden at det går helt galt. Mit navn er DanishGamer605. Kunne du lide videoen, så husk at jeg smider et like på den nede i description. Og ja... I don't know. Vi skal skaffe en fugl næste gang. For helvede. Lortefugle, mand. Til vi ses. Tak fordi du kiggede med.